I det danske erhvervsliv er det mændene, der sidder for bordenden. 90% af alle bestyrelsesledere er mænd. 84% af alle direktører er mænd. Det er mænd, der har magten i det danske erhvervsliv. Det er mændene, der sidder og er gatekeepere og bestemmer, hvem som får en karriere, og hvem der ikke får en karriere. En god bestyrelsesleder er i hvert fald en, der ikke sætter sig selv og sine egne personlige særstandpunkter og tanker i vejen for det, der er bedst for virksomheden, og selvfølgelig formår at spille en bred bestyrelse god. Nogle gange er det jo lidt lettere at nå til en løsning, hvis det er nogen, der tænker som dig selv, men du når ikke altid de bedste løsninger, så derfor har jeg haft meget fokus på diversitet på alle mulige fronter, også i mit ledelsesteam i dag, så vi kan udfordre hinanden. Jeg synes ikke, at man skal tale om, at det ene køn er klogere eller dummere end det andet. Det er jo at grave en unødig kløft. Det er jo det, vi skal bevæge os væk fra. Og så skal vi jo ikke tippe den anden vej rundt og rette op på fortidens synder ved at gentage dem, men med omvendt fortegn. Det er jo ikke det, vi skal ud i. Jeg vil så gerne et helt andet sted hen. Jeg synes simpelthen, det er det forkerte, vi diskuterer. Vi skal få blikket op for, at vi gør ikke det her for at være fair over for kvinder. Jeg siger det, fordi det fundamentalt set giver stærkere virksomheder, bedre arbejdspladser, mere værdi for aktionæren, hvis vi skal blive det. Det er derfor. Det er mangel i indsigt på, hvad det er, vi prøver at opnå. Det er ikke for, at vi kan lave en årsrapport, som scorer højt, eller det ser pænt ud. Så sent som for et par uger siden var der en senior erhvervsmand i Danmark, meget velmenende, der spurgte mig, Britt, kan du så få det til at hænge sammen med familien? Og det er jo sådan noget, der hele tiden sker, og så man bliver helt træt, og det har jeg hørt hundredvis af gange. OECD de siger faktisk, at vi har et meget kønsstereotyp arbejdsmarked her i Danmark, at vi skal snakke mere om tingene, vi skal adressere den her det her kønsopdelte arbejdsmarked, og så anbefaler de faktisk Danmark at indføre midlertidige kvoter. Og det synes jeg er en rigtig god idé. Fokus er blevet, efter min mening, lidt for skæv mod bestyrelser frem for ledelser. Fordi det der er problemet er, hvis du kigger i de store danske ledelser, så sidder der alt for få kvinder på de tunge poster. Og jeg vil påstå, at når du sidder i en øverste ledelse i en virksomhed, så har du meget større impact på virksomhedens resultater. Jamen, der sker simpelthen for lidt, og i mit hoved, så kommer det ikke til at ske, før vi på en eller anden måde hjælper os over i den rigtige tilstand. Så i virkeligheden, jo kortere og jo kortere vi kan lave den periode, hvor vi er nødt til at få os over i en ny tilstand, hvor vi er balanceret på alle ledelser, der ikke er nogen selection bias, hvor vi også de mest tungnemme og traditionelt tænkende får øjnene op for, at det her er både et sjovere sted at arbejde, og det er mere værdifuldt. Jo hurtigere vi kommer derover, jo kortere tid skal Claes, leve med, og du må tørre øjnene. Nu har det været kvinderne, der har lidt i 100 år. Nu får vi et par år, hvor vi justerer det rigtigt. Og det er jeg sikker på, at du er så ung. Det skal du nok komme derover.